God eftermiddag. Den er halv to. Jeg er lige færdig for nu med at læse om atomkrig. Der er nærmest lunt, jeg tror der er 5-10 grader derude eller sådan. Så tænk på lige at forsøge at få den der åndssvage seng ud. Få den trukket ud. Jeg kan starte med at få den trukket ud af min lejlighed. Altså jeg trækker den bare, jeg skal ikke løfte den, jeg skal trække den ind over jorden. Så man alligevel skal bruge nogle kræfter til den, ja. Jeg har følt mig syg i mange uger, så jeg har ikke nogen, min arme er som gummi. Jeg har ikke nogen kræfter i min arme mere. Sådan en seng er, så det er også bare det, jeg skal holde. Den skal holde sig vandret. Men altså hop i nogle bukser. Hop i nogle bukser og trøje og sådan noget. Så når du alligevel har tøj på, så tag lige og køb et par cola på kredit. Så lad os få nogle bukser på. Så den skal ud, den seng. Så bedre gør det, mens jeg ikke har så store rygsmerter. Jeg sidder og forsøger at tage nogle bukser på. Og så tager længere og længere tid, fordi jeg bliver jo ældre og ældre. Så det tager længere og længere tid for mig hver måned. Så tænker jeg, skal man skal bukser og sko på og så. Fordi jeg bliver jo ældre hele tiden. Så jeg gider ikke at sidde og filme, at jeg tager bukser af og på og så. Det tager længere og længere tid. Det tager jeg, skal jeg sørge for, at jeg har trøje og mine ting på, og tøj sidder rigtigt og så. Så længere og længere tid, fordi jeg bliver ældre og langsommere hver eneste måned. Så har jeg også en ryg, der driller, så jeg gik, og så har jeg også set stor, jeg er blevet på maven igen. Jeg har sådan en kæmpe mave igen her, når jeg skal bukke mig, så har sådan en hel bildæk igen her. Så må på mit sultedjæt igen. Men altså, nu er vi lige en uge før jul. Så kan man selvfølgelig ikke en masse lækker tips nu. Så behøves jeg ikke at tage til Lidl, og min plan er at tage til Lidl på tirsdag og sælge flasker og købe to cola. Så behøves jeg ikke at tage nogle steder hen, hvor jeg skal først få den der åndssvage seng ned. Nu. Cola, jeg har lyst til på min Kasperlis, så det er jo så 500 måneder. Så briller og min pung. Og så har jeg de her vanter, så de vanter på, sådan at jeg ikke river på mine hænder og sådan. Jeg vil lige vente med at tage dem på, fordi jeg skal ud af døren. Så
bare have slæbt nu døren. Der er mulige søm og ting og sager, man kan stikke sig på. Nej, det er jo det, man ikke kan. Under en træner og sådan noget, der er, man kan ikke bare sådan dreje den rundt. Man kan ikke lige få den ud og sådan noget. Stop. Måske på høje kant og sådan. Det er jo stå her, det er det, man kan ikke komme til. Man kan stå på i vejen selv hele tiden her. Overhovedet, man kan dreje den rundt. Og godt, jeg kan lige have det. Det kan jeg godt, super godt. Så jeg vil så tage mine handsker på, og så vil jeg trække den løsningsgrader rum. Så. Med det her projekt, fordi så kan jeg komme til her. De der tre kasser skal op på den der vogn. Du kan godt lige sætte. De tre kasser skal op på den her. Så, men nu kan jeg komme til der.